Elias Larsen. Du er min bedste ven, og det håber jeg selvfølgelig, du ved. Du er virkelig et stort forbillede for mig. Jeg holder virkelig meget af dig, og jeg håber ikke, at vores venskab det går i opløsning. Fordi jeg kan virkelig ikke forestille mig en verden uden dig. Det vil virkelig være trist og ensom. Og det er bare virkelig cool at være sammen med dig. Altså, man kan virkelig grine, snakke, hygge, altså være sig selv. Nu efter jeg sådan kender dig ordentligt, altså jeg vil selvfølgelig kende dig, men efter den aften, hvor jeg fik nogle ting at vide, så har vi jo sådan det samme liv på en måde. Du er jordens flinkeste fyr, og det burde verden vide. Jeg har virkelig ondt af de personer, som ikke kender dig, og dem, der ikke har givet sig tid til at kende dig. For du er virkelig en fyr med et stort, varmt hjerte, som virkelig gør en person glad. Du er virkelig en glædespreder, og jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg kan sige det, men du betyder i hvert fald meget for mig, og altså selvfølgelig håber jeg, at det er omvendt. Men at have dig ved en side, det er virkelig noget stort. Det er virkelig noget, som der giver glæde ud til verden. I hvert fald til mig. Det er noget, som ikke kan beskrives. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det, men dit venskab, det er virkelig en stor kugle af glæde. Noget som, ja, jeg ved det bare ikke, hvordan jeg kan formulere det. Men du skal bare vide, at du er jordens flinkeste fyr, som jeg aldrig nogensinde vil miste. Vores venskab startede jo sådan set på stranden med at spille bold, og det udviklede sig til, at vi begyndte at freestyle sammen. Du lærte mig nogle ting. Der var så også nogle hårde timer indimellem selvfølgelig. Og vi lavede en masse sjove videoer. Vi har så mange sjove ting sammen efterhånden. Og jeg håber selvfølgelig, at der kommer flere af dem. Og det gør der helt sikkert. Og jeg glæder mig virkelig meget til at komme hjem fra din efterskole. Så vi kan lave noget mere af det. Og jeg glæder mig virkelig til at se dig igen. Ja. Du skal nok gerne med, at der kommer flere videoer. Fordi der er så mange ting at sige om det, så det er helt umuligt at få det hele med på en video. Altså det vil vare flere timer. Og jeg ved godt det der med, at folk de siger altid de samme ting. Men nu hvor jeg selv prøver det, så kan jeg godt se, at selvfølgelig er det svært at skulle sige det gennem et kamera. Men alligevel, sådan er det jo bare. Lige nu i hvert fald. Når du ikke er her. Men ja, lige meget. Vi ses, min ven.